Nu er det tid til en cowboytoast. Super. Det er min personlige favorit, det her. Mm. Prøv at se her, vi har en pulled beef. Super nemt, ind i ovnen, bang. Vi kunne give den en tur på grillen, det er jo lidt det, den gerne vil have. Så får den noget røg og karamellisering. Begynder bare stille og roligt at rive den fra hinanden. Så laver jeg lige en dressing. Der er en af de grimme ingredienser, det er ketchupen. Vi kan ikke altid helt slippe udenom den. En gang HP-sauce. Og en gang engelsk sovs. Så rører jeg den her. Det var så dressingen herover. Så tager vi brødene her. Og den får lige en gang smørelse her. Mm. Godt med det. Vi tager vores pulled beef herover. Tager vores bløde løg. Vi slutter lige af med vores brød. Vi smører igen med vores fantastiske dressing. Værsgo. Åh, er det til mig? Jamen, det er du velkommen til at få et stykke. Det her, det er lige noget, jeg kunne finde på at servere for mine kokkevenner, hvis jeg skulle give dem en snack og en god kold øl. Jeg plejer bare at få en krammer, er der? Kan jeg være lidt kærlighed mellem kolleger en gang imellem, ikke? Det er jo det. Værsgo. Tak. Det var vores cup of toast.